Hej, jeg hedder David Ove. Jeg er skuespiller på Nebo Teatret og spiller Hubert Finidori. Hubert er en meget, meget anerkendt og kendt astrofysiker, altså en forsker, som forsker i galakserne og i hvordan det hele hænger sammen. Han har det også ret godt kørende for sig. Han er en af de få forskere, som rent faktisk kan finde ud af det der med det modsatte køn. Og han elsker at flirte, og han kan godt være et rigtig dumt svin. Så da den rolle bød sig, så tænkte jeg, den når jeg sgu. Ostehaps. Min yndling. Mit navn det er Mikkel Harder Munk Hansen, og jeg er forestillingens instruktør og scenograf. Og min opgave det har været at instruere den ultimativt pinlige parmiddag. Det er jo først i morgen. Det er den 17. Det er dag. Katastrofe. Ja. Så har forfatteren skrevet det så snedigt, at den samme virkelig kiksede situation, hvor man får gæster, som man troede først skulle komme dagen efter, og man derfor ikke har noget mad i huset, og ens unge er krop umulig. Den situation, den får vi faktisk i 3 forskellige versioner. Du vækker barnet. Men det er nok, så jeg for helvede altså. Okay, lad os lige slappe lidt af. Inés er perfektionist. Det er jeg til dels også. Men måske ikke helt på de samme punkter, som hun er. For eksempel skal jeg sætte noget meget besværligt hår, det er jeg ikke særlig god til. Men jeg lærer det nok en dag. Inés er hjemmegående. Hun har 2 drenge. Og hun har en mand, som knalder rundt med alt, hvad han kan komme i nærheden af. Og ja, alt afhængig af, hvad for en af scenerne vi har gang i, så er hun enten meget ked af det, eller meget ligeglad. Jeg hedder Christian Ibler, og jeg spiller Henri i det her stykke, der hedder 3 gange liv, og jeg er alt det, som David Ove, som spiller Hubert, ikke er. Det vil sige, at jeg er vel nok det her stykkes største taber, og måske dansk teaters største taber. Jeg er en total fiasko i det her stykke. Jeg har ikke fået udgivet noget som helst, på trods af, at jeg sidder og skriver artikler om astrofysik og sådan, så har jeg overhovedet ikke fået udgivet noget som helst. Du siger nej til æblen, så siger du nej. Jeg hedder Stine Prætorius, og i den her forestilling, der spiller jeg Sonja. Sonja, som er en karrierekvinde. Hun er uddannet advokat og arbejder i et finansieringsselskab. Og er gift med Henri, og sammen har de en lille søn, der hedder Arnaud, som er 6 år. Hvem er det? Jeg tror, der venter publikum en rigtig god oplevelse.